Altså, jeg synes, at jeg har haft en stort udbytte på et personligt plan, fordi jeg synes, jeg har fået nogle rigtig gode diskussioner med folk og fået nogle indsigter i nogle forskellige personlige mekanismer, både hos mig selv og hos andre. Så det har givet mig det er sådan noget. Det var altid rart at arbejde med noget mere selvindsigt på nogle nye måder. Og så dels har det også givet mig en større forståelse for mine kolleger, den måde, som de er forskellige fra mig på. Jeg tænker, jeg har arbejdet med før, men det har været fedt at få nogle nye vinkler på det. Og så i forhold til rent faktisk altså de processer, jeg udfører i mit arbejde, så synes jeg også, at jeg har fået nogle gode input til, hvordan jeg kan arbejde videre med at blive bedre til det arbejde, som jeg laver som souschef og afdelingsleder og sådan en, der sætter processer i gang. Og så synes jeg også, det har været fedt at komme her sammen med en kollega og få nogle af de samme input og kunne diskutere vores institution og vores arbejdsplads med det samme i forhold til de ting, som vi har arbejdet med her. Det har været meget værdifuldt at komme hjem med de samme indsigter og have diskuteret nogle ting. Og også i forhold til de ting, vi har lært her, at man har kunne have et realitetstjek på sin egen arbejdsplads. Godt.